Okay, ideologi. Her er det vigtigt, at partiet gør sig klar på deres mærkesager i deres program. De skal gøre deres vælgere opmærksom på værdifordeling og samfundets indretning, og så skal de også opstille en attraktiv kandidat for at få vælgere tilslutning. Og deres strategi. For udviklingsstrategi må de i partiet udarbejde nogle handlemuligheder og overveje vælgernes opinion. De skal også forholde sig til deres samarbejdsmuligheder med andre partier i Folketinget. For at planlægge deres strategi er det også vigtigt, at de kigger på meningsmålingerne. Troværdighed og sympati som politisk person. Det er vigtigt, at en politiker opstår som troværdig, når de skal appellere til vælgerne og deres samarbejdspartnere. Dette kan være i forhold til de personer eller den vælgerbase, som partiet henvender sig til. Og så er vi så nået til konklusionen. For at appellere til vælgerne skal et parti gennemgå en masse. De skal for desuden sørge for, at de henvender sig til de rette mennesker, der også er tilhængere af den ideologi, de repræsenterer.